også med en plov. Ikke nok med, at det er en speciel traktor, men det er også en speciel plov. Men Napoli Smolen blev afprøvet på statens prøvestand, og det viste sig, at det var faktisk den traktor herhjemme, der havde flest hestekræfter på kraftudtaget på PTO. Så stærk var motoren, og så god var omsætningen i transmissionen. Men Napoli Smolen havde et rigtig godt navn, og var en god traktor. Og især nede i Tøndermarsken, der havde man nogle stykker, og så vidt jeg husker, at den der også dernede fra. Den har 60 heste og vejer snart 4 ton. Den 7 liter motor eller turbo fra 110 hestekanal, og den er monteret med en rollover, 250 tommer blok, og blok. Ja, men det er godt for alle kører med. Tak skal du have.